Har du nogensinde diskuteret med nogen og følt, at de talte to helt forskellige sprog? Som om din modpart enten er en fanatiker, en idiot eller bare en trold, der nyder at gøre dig rasende. Du præsenterer fakta, klare, uigendrivelige data. Du har grafer, statistikker, citater fra eksperter, men det hele priller af som vand på en gås. Din modstander ser bare tomt på dig, eller endnu værre, de fordobler deres indsats og kalder dine fakta for fake news eller propaganda. Du ender med at råbe, pulsen er høj, du føler dig frustreret, magtesløs og måske en lille smule dum. Hvordan kan en intelligent person ignorere logik? Er verden ved at blive sindssyg? Svaret er nej. Verden er ikke sindssyg. Du bruger bare det forkerte værktøj. Du prøver at vinde en kamp om fakta, når du i virkeligheden befinder dig i en kollision mellem to forskellige overbevisningssystemer. At forstå dette er ikke bare interessant. Det er din største intellektuelle fordel. Først lad os slå fast. Et overbevisningssystem er ikke bare en enkeltstående mening. Forestil dig det som din hjernes operativsystem. Det er et komplekst netværk af idéer, værdier, erfaringer og følelser. Dette system er bygget over et helt liv. Fra hvad dine forældre lærte dig til den film, du så i sidste uge. Det er ikke logisk opbygget som et regneark. Det er mere som et spindelvæv. Hver tråd er forbundet til utallige andre. Systemets primære job er ikke at finde sandheden. Dets job er at skabe en sammenhængende og forudsigelig model af verden. Det er et overlevelsesværktøj. Det hjælper dig med at træffe hurtige beslutninger, uden at skulle analysere alt fra bunden hver gang. Og vigtigst af alt, systemet beskytter sig selv. Aggressivt. Her kommer de kognitive bias ind i billedet. De er systemets bodyguards. Først har vi bekræftelsesbias. Confirmation bias. Din hjerne er som en selektiv detektiv, der kun leder efter spor, der bekræfter den mistænkte, den allerede har valgt. Så er der kognitiv dissonans. Dette er den mentale smerte, du føler, når et faktum kolliderer med en dybtliggende overbevisning. For hjernen er det lettere at afvise det nye faktum, end at skulle ombygge hele sit spindelvæv af overbevisninger. At afvise et faktum er som at lappe et lille hul. At ændre en kerneoverbevisning er som at rive fundamentet ned, og så er der den farligste af dem alle, backfire-effekten. Når en persons overbevisninger bliver angrebet med modstridende beviser, kan de ende med at tro endnu stærkere på deres oprindelige holdning. Dit forsøg på at slukke ilden med fakta virker som benzin på bålet. Det bekræfter deres mistanke om, at du er en del af konspirationen. Så når du diskuterer med din onkel om politik, og du præsenterer en artikel, der beviser, at hans foretrukne politiker har løjet, du angriber ikke bare et faktum. Du angriber hans identitet. Hans tro på denne politiker er måske forbundet med hans syn på sig selv som en hårdtarbejdende patriotisk borger. At indrømme, at politikeren er en løgner, ville betyde, at han skal genoverveje hele den selvopfattelse, så hans hjerne vælger den lette udvej. Artiklen er partisk. Journalisten er en idiot. Du er naiv. Eller hvad med en diskussion om veganisme? Du fremhæver de etiske og miljømæssige fordele. Men for din ven handler det at spise kød måske om tradition, familie, styrke og at være normal. Dine argumenter om sojaprotein rammer en mur af mine forfædre var hulemænd, og rigtige mænd spiser bøf. Det er ikke en diskussion om ernæring. Det er et sammenstød mellem to stammers identiteter. Okay, så folk er irrationelle, og diskussioner er meningsløse. Skal vi bare give op? Nej, det er her din fordel begynder. For nu ved du, hvad spillet handler om. Du stopper med at spille dam og begynder at spille skak. Du holder op med at angribe soldaterne og begynder at se hele breddet. Her er en 5-trins algoritme til at se og navigere i en andens overbevisningssystem. Trin 1. Stop. Bare stop. Din første impuls er at skyde tilbage med et modargument. Ignorer den. Træk vejret. Din mission er ikke at vinde. Din mission er at forstå. At vinde er kortsigtet. At forstå giver dig magt på lang sigt. Trin 2. Vær en detektiv, ikke en kriger. Skift din tankegang fra konfrontation til nysgerrighed. Stil åbne spørgsmål. Ikke, hvordan kan du tro på det sludder, som er et skjult angreb. Prøv i stedet. Det er interessant. Hvad fik dig til at se det på den måde? Eller, hvilke værdier er vigtigst for dig i denne sag? Lyt til svarene. Lyt ikke for at finde fejl, men for at finde mønstre. Trin 3. Find de bærende søjler. Enhver overbevisning hviler på nogle få kerneantagelser eller værdier. Er deres system bygget på en fundamental tro på individuel frihed? Eller på fællesskabets sikkerhed? Er det baseret på en mistillid til autoriteter? Eller en dyb respekt for tradition? Disse søjler bliver sjældent nævnt i diskussionen, men de bærer det hele. Find dem. Trin 4. Tegn et kort over deres verden. Begynd mentalt at forbinde prikkerne. Aha, han tror på X, fordi hans kerneværdi er Y, hvilket stammer fra hans barndomsoplevelse C1. Du bygger ikke en sag imod dem. Du bygger en model af deres hjerne.
Det er ren informationsindsamling. Trin 5. Find et indgangspunkt. Angrib aldrig en bærende søjle direkte. Det er intellektuelt selvmord. Find i stedet et fælles grundlag eller en mindre forsvaret overbevisning. Vi er begge enige om, at vi vil have det bedste for vores børn, ikke? Lad os starte der. Ved at starte fra et punkt af enighed, deaktiverer du deres forsvarsmekanismer og åbner for en reel samtale. Denne proces handler ikke om at manipulere. Det handler om at kommunikere effektivt. At forstå en andens system betyder ikke, at du skal være enig med det. Overhovedet ikke, men det giver dig kontrol. Du holder op med at være en slave af dine egne følelsesmæssige reaktioner. Du går fra at være en reaktiv deltager til en objektiv observatør af den menneskelige natur. Du kan forudsige folks argumenter, før de selv kommer med dem. Du kan finde kompromiser, hvor andre kun ser konflikt. Og vigtigst af alt, ved at se andres blinde vinkler, bliver du bedre til at se dine egne. Denne evne er en superkraft i en polariseret verden. Det handler ikke om at være flink. Det handler om at være klog. Så næste gang du er ved at fare i flint, så stop op. Og begynd at lytte, ikke til ordene, men til systemet bag dem.